når du skal have køretimer. Du kan stå og fryse, det kan regne. Du kan stå lidt i læ der, men det er koldt. Og du skal ud og køre. Hvis du ikke gider det, så skal du bare lige gå den her vej med mig. Og så skal jeg vise dig noget. Vi skal lige herop, så er vi der. Ja. Og som elev hos Lars Køreskole, så får du en kode, så du bare kan gå ind lige her i køreskolen. Herinde er der tørt, der er varmt, der er free wifi, der er snacks, der er noget at drikke. Du kan lade din telefon, og alt det kan du gøre, mens du venter på din kørelærer for en køretime. Eller hvis du som elev skal have noget teori, så er du altid hjertelig velkommen.